Er der nogen, der kan huske, dengang der var noget, der hed en tense float fra Grinham? Det var en super, super fed, hvad hedder det, surestang. Og den kan man ikke få mere. Men, nu har de faktisk lavet noget, som jeg vil våge påstå, som minder meget om den. Og så kan den noget rigtig, rigtig fedt. Så, hvis du skal bruge en super fed surestang eller medestang til lidt brasende og sådan noget der, så er sådan en specialist float 13 fods fra Grinham her, den er super fed. Den har fuldstændig samme kosmetiske udseende som Twin Tip Doom, som vi også kender. Men der er altså lige den forskel ved den her transportlængden. Selvom det er en 13 fods, den er jo ikke ret lang. Og det har de konstrueret ind i håndtaget så videre, at den lige extender sådan der. Boom. Det var ret smart. Og det betyder, at den, selvom den er en 13 fods, så den kun er to dele, så passer den altså de her almindelige standard, hvad hedder det, slip i specialistserien. Så hvis du har lidt hang til de her gamle tensflow-stænger, så tror jeg lige, du skal stikke ud i butikkerne og prøve at tjekke Extension Compact Specialist Float i 13 fod ud, for det er eddermame en fed stang. Og vi har allerede solgt de første til de første butikker. Så den her, den forventer vi os rigtig meget af, og det er en super fed klinge. Så ud i butikken og tjek den ud til forårets sudderfiskeri. Knæk og bræk.